Ja, hej og velkommen til det her It's Learning webinar, som kommer til at omhandle, hvordan man designer og anvender effektivt digitalt fjernundervisningsforløb. Jeg hedder Philip Sejens, og jeg er servicechef her i It's Learning. Og indledningsvis så vil jeg lige sige, at det her webinar det bliver optaget, så hvis man vil gense det, så kan man gøre det, hvis der er behov for det. Og derudover, der har vi en hjemmeside, hvor I kan søge mere viden om materialer vedrørende fjernundervisning. Den her situation, vi er i lige nu, hvor skolerne er lukket, det er selvfølgelig en temmelig alvorlig situation, og vi vil egentlig gerne hjælpe skolerne. Vi selvfølgelig, når det handler om fjernundervisning, så handler det også om, at vi kan bidrage til elevernes sikkerhed her. Så det ønsker vi gerne at gøre med det her webinar, som kommer til at netop at handle om fjernundervisning. Så derfor, om I er kunde hos os eller ej, det er egentlig vores intention at give jer nogle praktiske vejledninger og tip om, hvordan I hurtigt kommer i gang med at implementere fjernundervisning. Jeg har min kollega Louise med, og inden jeg lige introducerer hende, så er hun, jeg vil lige fortælle lidt om hendes baggrund, altså udover at hun er vores kundeansvarlig, Så er hun også uddannet adjunkt og har undervist i 15 år, så hun ved om noget, hvordan det er at stå førstehånds viden omkring det at lave undervisning og også det at lave remote undervisning. Og hvordan man hurtigt kommer i gang med at lave sådan et e-læringsforløb. I forhold til det her webinar, sådan lige praktisk, så vil der være en chat, hvor jeg vil holde øje med de kommentarer, der eventuelt kommer, men til sidst er der mulighed for at stille et spørgsmål, som jeg samler op på, og derudover, der vil der være nogle slides, som vi gennemgår, som også bliver lagt ud, sådan at I kan tilgå dem. Og hvis I ikke er kunde hos os, så kan I skrive direkte til mig. Min e-mail vil fremgå til allersidst, hvis I vil vide mere. Jer er der allerede er kunder. I har jo administratorer siddende på skolen, som I kan henvende jer til, hvis I vil vide mere. Så over til dig, Louise. Ja. Jamen, tak for det, Philip. Og så vil jeg sige god formiddag derude, og velkommen til dette webinar, som prøver at spænde lidt bredt, og det håber vi selvfølgelig er godt, og vi vil gerne have evaluering bagefter. Inden jeg går i gang, vil jeg gerne fremhæve, at de slides, som jeg kommer til at vise omkring afleveringsopgaver i It's Learning, omkring Zoom og omkring læringsstil, de er venligst udlånt af vores kollega Philip Elberling. Dem vil jeg slet ikke tage ansvaret for at have lavet. De er nemlig meget flotte. Dem skal jeg glæde jer til. Jeg håber at give jer nogle dejlige praktiske tip til afvikling af en effektiv online undervisning, og samtidig også en kort introduktion til nogle overvejelser for en skole eller en kommune omkring, hvad stiller man op? Hvordan skaber man en læringsplan, og når I skal planlægge noget fjernundervisning? Webinaret er for dig, hvis du er på det punkt, hvor du skal implementere undervisningsprogram lige nu og her, som skal være et fjernundervisningsprogram. Og også for dig, hvis du har brug for vejledning til at ligesom, eller idéer til, hvordan du kommer i gang med det, og hvordan du kan få det til at blive en succes. Det er også for dig, der udforsker muligheden og tænker, at der kan opstå den situation, du rent faktisk har brug for det. Det er en lille smule fortænkt lige nu, fordi det er jo situationen for alle, at vi har brug for det lige nu. Men det kunne være, at der er en kommune, der er med, som kigger lige nu, en repræsentant for en kommune eller en organisation, som ikke er It's Learning-kunde. Og til dem har vi prøvet ligesom også at lægge nogle tanker ind. Fordi det er, der skal en del tanker til at skabe det miljø, der skal til for at sikre god fjernundervisning i længere tid. En ting er, at man forbereder sig. Det er ikke nok. Det er heller ikke nok bare at lave en plan. Man skal simpelthen handle. Og
det er handlingsdelen, jeg i hvert fald med mit eget netværk kan høre, der kan være lidt svært i disse tider. Så en ting er, at man får lagt nogle planer, men der skal også, det skal også udmønte i handlinger. Vi har lavet, Philip og jeg sammen, jeg har lavet en fase, der er opdelt i tre dele. Og vi tænker, at hvad er det, man skal forholde sig til i første omgang? I første omgang skal man forholde sig til adgangen. Hvordan kommer jeres elever, jeres studerende eller jeres undervisere til at komme til at kunne lave enten noget undervisning eller at tage imod undervisning? Det forholder sig sådan, at det er en ting, man ikke nødvendigvis tænker over, du måske ikke tænker over, at du har behov for at vide eller overveje. Der kan være nogen, der ikke har adgang. Dernæst har vi tænkt os, at man skal have klargjort for sig selv, hvad er forventningerne? Hvad er forventningerne til de forskellige roller, folk har, interessenter, der har med undervisningen at gøre? Og hvordan skal kommunikationen foregå? Hvordan skal man kommunikere ud omkring planlægningen i e-learningen? Og til sidst så har vi tænkt os at snakke med jer om, hvordan man kan stilisere den digitale undervisning, og hvilke værktøjer, der vil være oplagt at bruge i et learning. Når eleverne forlader en fysisk skole, det har de jo gjort, når de forlader den kendte klasseværelsesituation, som de ved noget om, så er det op til den enkelte underviser og den enkelte skole at sikre, at eleverne har adgang. Har de en PC, en tablet, en smartphone, et eller andet? Er der internetadgang derhjemme? Har I en nødhjælpsplan? Har I besluttet jer for, hvad vil I gøre, hvis der er nogle elever, der ikke har adgang? Og hvordan kan I hjælpe dem? Planlæg med at identificere, hvad det er for nogle elever, der vil have problemer med at kunne komme på nettet eller tilgå en PC. Og så have en plan for at for eksempel downloade og printe de ting og sende det ud til eleverne. Det er sådan en overvejelse, man skal gøre sig, fordi at der er enkelte elever, som ikke har mulighed, skal ikke gøre, at man så ikke planlægger undervisningen. Man skal fortsætte med at planlægge undervisningen, men tage forbehold for, at der er nogen, der måske ikke lige har adgang. Og så skal man forberede lektioner. Og selvfølgelig skal de lektioner, man forbereder, forholde sig til at følge bekendtgørelser. Men man skal tænke meget anderledes, når det er online undervisning. Man skal tænke i korte lektioner, og indholdet skal være samlet og meget fortættet og samlet i klumper. Lektionerne skal være meget, meget inviterende og så inspirerende som muligt, og i den sammenhæng, der er det en god idé at bruge de værktøjer, man har i forhold til at bruge film og bruge video, bruge lydoptagelse, bruge billedermateriale, bruge alt muligt andet ressourcemateriale, og så bruge både konferenceværktøjer og diskussionsfora. Det er meget vigtigt, at lektionerne lægger op til samarbejde, og på den måde får eleverne engageret og får dem i gang. I den sammenhæng, næste sammenhæng, er det vigtigt at tænke på at få fundet ud af, hvad der er for nogle forventninger til underviserne. Hvad er der for nogle forventninger til eleverne? Hvad skal de præstere? Hvordan skal de præstere? Hvad er forventningerne til mulige vejledere og mentorer? Alle involverede har nemlig en ret stort behov for at blive opdateret. Når man kører en webundervisning, så er mængden af information meget essentiel.
Det skal ikke være et overload af information, og det skal heller ikke være for lidt information, og det skal være meget præcis information. Det er for eksempel meget vigtigt, at en underviser meget klart forklarer og beskriver, hvornår underviseren er tilgængelig. Det kan være for at skabe en ramme, der er til at finde ud af for eleverne, kan det for eksempel være et bestemt tidspunkt hver dag, at læreren er tilgængelig. Og jeg fortsætter lige lidt senere med at komme ind på, hvordan man skaber nogle af de der meget indbydende lektioner. Nu vil jeg lige gå til at forklare, hvad for nogle roller der er i det her spil. Fordi i og med, at der planlægges noget e-learningsundervisning, så skal man have fundet ud af, hvilken kommunikationsveje der er. Hvor bliver kommunikationen sendt fra, hvor bliver den sendt til, og hvad omhandler den? Man skal være sikker på, at fra administrationen, at der er en sådan tydelig kommunikation til medarbejdere og elever og studerende. Og den kommunikation skal være meget tydelig og klar i forhold til, hvad forventningerne er til de fjernundervisningsdage. Det er vigtigt at skabe en ramme, fordi det er nemmest at forholde sig til, hvordan man skal gebære sig inden for en ramme. Og så er det meget vigtigt, at man støtter undervisere og elever i fjernundervisningen og læringen. Og så hvis det er, I er et learning skoler, så er der jo jeres kontakt til vores support. Så er der undervisernes rolle. Der er det vigtigt at skabe lektioner, der er på basis af de forventninger, som organisationen har lavet til de undervisningsdage. Og her gentager jeg, have en fast kontortid. Det er ret vigtigt i den situation, vi står i lige nu, hvor det ikke er en enkelt dag, men rent faktisk er det flere uger, vi kommer til at skulle være væk fra den fysiske skole og den normale hverdag, som elever eller studerende er vant til. Og underviserne skal måske springe lidt ud på det dybe vand og bruge nogle værktøjer, de ikke er vant til. Det gør vi for eksempel også i dag. Vi har valgt at bruge Zoom, som er et af de værktøjer, vi kommer til at præsentere meget kort lidt senere. Fordi det er et godt værktøj, det kan tilgås på flere forskellige måder, blandt andet igennem og i et learning, det kommer jeg til senere. Og så er det vigtigt, at underviseren opmunder til gruppearbejde for at sikre, at opgaveløsningen bliver bedre. Hvad er så de studerendes rolle? De studerende, de skal indgå og forstå, at deres del af aftalen er, at de skal ind på læringsplatformen hver dag. De skal også finde ud af, at de skal lave deres opgaver til tiden og tilfredsstillende, og de skal kommunikere med deres undervisere, hvis der er nogle spørgsmål. Og det er i den sammenhæng, at det er rigtig vigtigt, at underviseren har gjort opmærksom på, hvornår vedkommende er tilgængelig. Og så er der lige studievejleder eller mentorer eller andre, det kommer an på, hvad for et niveau af uddannelsesniveau vi er på, om I for eksempel har nogle mentorer eller vejledere, der skal ind og være med på undervisningen. Der er det ret vigtigt, at en underviser i en skole gør klart på forhånd, hvad rollen er, og at den mentor henholdsvis studievejleder holder øje med den enkelte studerende og elevs progression. Og i et learning vil det være i det værktøj, der hedder 360 graders evaluering, det kan lade sig gøre. Og der kan man ned i mindste detalje holde øje med, hvor meget eleverne er på. Og så er det selvfølgelig vigtigt, når der er en anden adfærd, der viser advarselstegn, at man kontakter en underviser så hurtigt som muligt. Og så er jeg nået til efter min mening som underviser, spændende del, og det er den digitale stilisering. Hvordan vil man så prøve at stilisere sin undervisning, når forummet er meget anderledes end normalt? Der er muligheder for at bruge en læringssti. Der er en rigtig god idé at arbejde med diskussionsforum. Det er godt at bruge video- og lydoptagelse. Det er anbefales at bruge konferenceværktøj. I et learning, der har vi afleveringsopgaven. Og så er det meget anbefalesværdigt at bruge peer grading, altså at lade eleverne arbejde med hinandens arbejde, så de ud over blot deres egen opgave også bliver engageret i deres klassekammeraters opgaver.
Til sidst på det her lille webinar, der vil jeg komme med sådan en checkliste til underviseren. En checkliste, der lægger sig ret tæt op af det planlægningsværktøj, vi har i It's Learning. Og jeg vil også gennemgå sådan en plan for hvordan en organisation overordnet forholder sig til en e-learningsperiode. Men lige nu, der vil jeg springe over i at tale om, hvad tankerne er bag et e-learningsforløb. Det er vigtigt, at man har sat sig for, hvad er formålet med den undervisning, den lektion, man er i gang med at forberede. Hvad er målet? Hvad skal der opnås? Og i derefter forholde sig til, jamen, der skal skabes en gnist, og lige pludselig kan du ikke som underviser skabe gnisten ved din egen person. Du skal sådan set have skabt den på en anden vis. Der skal skabes sådan en forundring. Det kan for eksempel gøres ved at starte en diskussion på et diskussionsforum og lægge et relativt åbent spørgsmål op og sætte eleverne i gang med det her åbne spørgsmål. Og selvfølgelig have en idé med, hvor det er, du som lærer vil hen. Så formulere en problem og en hypotese. Der kunne det være en idé at tage et konferenceværktøj i gang, som vi er i gang med her. Selvfølgelig ikke med muted deltagere, men med deltagere, der kan tale, i og med det er jo interessant, at eleverne er med i den diskussion, man gerne vil have op at køre der, hvor diskussionen kan handle om den problem og den hypotese, der er formuleret. Det næste skridt kunne være at formulere en afleveringsopgave på basis af diskussionen og den konference, der har været i gang. Så lave en afleveringsopgave, få eleverne til at arbejde enten i grupper eller selvstændigt med afleveringsopgaven. Og så bag til sidst involvere eleverne i at evaluere hinandens arbejde. Hvordan ser det ud i It's Learning? Vi har jo ligesom en hel del værktøjer, og de tre, jeg nu har nævnet, det er afleveringsopgave og diskussion. Og så også brug af læringsstil, og så har jeg så snakket om konferenceværktøjer, og der vil jeg henvise til Zoom. Hvis nu vi går efter den måde, jeg har og Philip har stilliseret en plan på, så vil jeg starte med at vise, hvordan diskussionsforummet fungerer i It's Learning. Du går ind og finder diskussionsforummet og tilføjer en diskussion. Her har jeg skrevet problemer opstået på basis af coronavirus, og så kan man håbe på, at der er nogle elever, der hopper på og går i gang med at diskutere det her. Og så vil det ligne det her, at der er nogle elever, der diskuterer det problem. Så kunne det være, som vi sagde, en rigtig god idé at fortsætte, altså hvis man har brugt et ikke alt for lang tid på diskussionen, og gå over og åbne en konference. Zoom, jeg beklager meget, der er lige ved siden af mit hjem her, der bliver der boret og hamret og larmet, så jeg håber ikke, det går ind og laver skaber for meget interferens for jer. Men jeg kan ikke lige gøre så meget ved det. Når man skaber et virtuelt klasserum på Zoom, så laver man et klasseværelse for 50 deltagere, og der er mulighed for at optage det, ligesom vi optager det her. Når man har startet et Zoom, jeg skal lige gå tilbage til den her, jeg skal lige have aktiveret den. Nå. Så møder du sådan en Zoom-plan, hvor du går ind og laver en plan for tidspunktet, du gerne vil have Zoom-mødet til at starte på, og du definerer, hvordan du vil bruge Zoom. Zoom kan bruges på forskellige måder. Man har en whiteboard-mulighed, du har muligheden som nu, hvor det ligesom er en forelæsning, du har muligheden for, at det er en diskussion, hvor det er en fælles snak. Når man så har været inde og først skabt interessen, dernæst nærmer sig ind i en diskussion på et problem, så er det en god idé at starte en afleveringsopgave op.
Og nu har jeg tilladt mig at vise jer, hvordan det fungerer med vores integration til Office-pakken. Vi har også ved Intralearning en rigtig, rigtig god integration til Google. Men nu er det så lige Office, jeg har valgt i sådan her sammenhæng. Gå ind i planlægningsværktøjet og tilføjer Office 365. Og så tilføjer du en ressource, du har liggende på for eksempel SharePoint som ressource. Lægger den ind, siger, at du skal uploade en kopi til It's Learning, og så trykker du tilføj, og så har du så den ressource, du har bedt om. Ligeledes, hvis du vil ind og oprette en opgave, der kan du, som I kan se hernede, automatisk generere en kopi til hver elev. Men I har også en lille fin visning af, hvordan I laver en afleveringsopgave. I kan oprette en ny afleveringsopgave, beskrive, give den en titel, og så beskrive kort, hvad det er, det går ud på. Hvis det for eksempel, som i det her tilfælde, er en opgave, man allerede i forvejen har liggende i enten sin OneDrive eller på SharePoint eller på sin egen computer, så kan man uploade den og tilføje. Og så er der materialer. Så kan du gå ind og sige, at du vil lave en kopi til hver elev. Det er så den her opgave, du allerede havde på din computer, og som er eksisterer, der kan du lave en kopi til hver elev. Og så vælge, om det er en lektie, eller hvad det er. Vælge læremål, læringsmål, hvis det er nødvendigt. Det kommer an på, hvilket niveau I er på, og hvad for en skole, om I bruger den ene eller den anden bedømmelsesform, men det kan man jo vælge frit i It's Learning. Så opretter man opgaven, og så ligger den der. Hvis nu vi så lige kigger på, hvad sker der så, når eleven går i gang med den her opgave, som er blevet oprettet. Eleven går i gang, går ind og henter den opgave, og der kan I se, at vi har jo genereret en kopi til hver elev, så der kommer en kopi af den opgave, man har lagt, og så kan eleven gå ind og begynde at arbejde på den. Og hvis eleven ikke helt er tilfreds med sit arbejde, så lader eleven være med at sende sin opgave, men det bliver registreret, at eleven er i gang med en klage. Her kan I se, at der er sådan et lille symbol her. Det viser, at eleven ikke er færdig med sin opgave. Hun er i gang, Anna er her, og hun har måske behov for hjælp. Så kan man gå ind og hjælpe hende. Det er ligesom det, hvis I arbejder direkte i Office Online. Men Office Online er nu inde i It's Learning. Vi går ind og bruge de samme kommentarværktøjer, som man har i online-versionen. Og få skrevet nogle kommentarer til eleven, og så hjælpe på den måde. Når så eleven er færdig til at besvare, så sætter eleven opgaven afsted, og så ligger den der. Når så underviseren skal ind og rette opgaven, så foregår det ved at gå ind og trykke på status og opfølgning og gå ind på en afleveringsrapport og vælge den opgave, der er tale om. Nu kan du se, at nu er Annas opgave sendt, og nu gælder det om at gå ind og få rettet den opgave. Og der vurderer underviseren, hvordan er det her? Hvad står det til for et niveau? Og er der behov for, at der skal laves mere på den? Eller er den vurderet til at være i orden? Den her opgave, den var fuldført. Går vi hen og kigger på Kasper, den næste elev. Hvordan går det med Kasper? Det er en lidt tynd opgave, der kan I se. Han har faktisk kun skrevet en linje. Det mener underviseren ikke er nok. Så den bliver så åbnet igen, som jo tilfældet er lige så snart, at en elev har sendt en opgave, så er opgaven lukket. Men lige så snart, at man skriver, at den ikke er fuldført, så bliver opgaven åbnet igen. Og samtidig kan man gå ind og sørge for, at resultaterne dernæst er synlige for eleverne. Så
resultaterne er ikke synlige, før man gør dem synlige. Det var lige en hurtig run igennem at lave en afleveringsopgave. Man kan gøre det, når nu det er en remote situation, vi er i, og de ikke har direkte adgang til os som underviser, så kan man samle ressourcer i en læringssti, eller man kan bygge en læringssti op. Nu vil jeg lige meget kort vise en læringssti. En læringssti fungerer på den måde, at man... undskyld, jeg kom lige for hurtigt. Bygger nogle trin op i den læringssti, og undervejs i det trin er det en god idé at putte nogle tests ind, hvilke man som underviser kan beslutte, hvor meget skal eleven have rigtigt i den test for at have forstået det foregående ressourcemateriale, der har ligget. Hvis 50% er nok til at gå videre, så skriver man 50%, og så går de videre til et andet trin. Hvis det under 50% ikke er nok, så skal man gå tilbage til trin 1, og så gælder det om at have forberedt noget materiale, der passer til det. Jeg viser lige, hvordan elevvisningen ser ud. Og når eleven så har vist sig at have nok tilfredsstillende point, så vil eleven fortsætte og komme videre i de trin, læreren har lagt frem. Og det her, det er elevens visning. Det viser, hvor det er henne i forløbet, og man kan trykke på fortsæt. Det var lige en mulighed at lave det til læringsstil i stedet for. Jeg lovede jer en undervisertjekliste, og den tjekliste, den ligger rigtig tæt op af lektionerne, når man laver den i en planer. Det gælder om at være sikker på, at man har lektionen i gang ved start af dag. Hvad er det for en dato? Beskrivelse af, hvad det er, der skal ske. Lektie, er det en lektie eller ej? Lagt den op. Husk at få ressourcer lagt. Og så få adviseret, det jo handler meget om kommunikation det her, adviseret alle vejledere og mentorer om lektionen. Og sidst, men ikke mindst, sikre, at kontortiden er tilgængelig. Det allersidste, jeg vil komme ind på i det her webinar. Jeg kommer til at trække det 5 minutter, fordi vi lige fumlede rundt med starten, og det beklager jeg. Der er noget med en handlingsplan, en rollefordeling. Hvis nu vi fordeler det op i en tretrinsraket, så kan man se på det på den måde, at den øverste del er en kommune eller en organisation. Det kan være en overordnet skole, en større skole eller en kommune. Og den næste del er den enkelte skole, den enkelte uddannelse. Og den sidste del er den enkeltes rolle. Og hvad er det? Hvorfor har jeg lige delt op i de tre? Det er fordi, det er ret vigtigt, at handlingsplanen for det enkelte niveau er klar. Handlingsplanen for kommunen og organisationen går ud på at lave en plan for fjernundervisning og sikre, at de forskellige skoler er med på, hvad det er, der forventes. Og så skabe materiale, der understøtter den igangværende plan. Og sørge for, at alle er bekendt med forventninger. Altså er der en form for en forventningsafstemning. Og hvad så handlingsplanen på skoler? Det er at uddybe planen didaktisk. Det vi lige var nede i før, de didaktiske værktøjer. Hvad skal der til? Hvordan skal man gå til den enkelte lektion? Og eventuelt bruge det materiale, som er skabt fra centralhold. Og så skal man igen sørge for, at alle er bekendt med forventninger. Det hele handler om forventningsafstemning. Og måske bruge kræfter på at sikre sig, at der er det materiale, der er nødvendigt, der skal være der. For eksempel også det, der eventuelt skal ud til elever, der ikke er online. I det optimale situation laver man et testforløb, en pilot. Og det vil sige, at man laver en halv dags pilot på fjernundervisning på at afprøve alle de her kommunikationsveje, jeg er kommet ind på. Men som nu, hvor tiden er en faktor, der vil vi anbefale, at man simpelthen forsøger en lektion, hvor der ikke er et egentligt mål, men hvor målet med undervisningen er at finde ud af,
om det fungerer. Altså teste login, teste og høre sig frem til de studerendes visning, og så svare på alle spørgsmål, der må komme. Så på en eller anden måde få anledet en test, et pilotforløb på en kort tid. Det skal siges, at det bedste er at planlægge alle lektioner på omkring 20 minutter maksimalt. Det holder ikke længere. I kan selv mærke, at I nok er ved at falde helt ned af stolene af træthed, fordi nu har jeg snart talt en halv time til jer. Vi har et eksempel fra EUC Nordvest, som er i gang med en digitalisering af alle deres undervisningsplaner. Og digitalisering er en meget, meget vigtig del af deres strategi. Og de har etableret et videnscenter for best practice og oprettet ressourcepersoner til den opgave. Og de har så en udrulningsplan. Det er jo så det, der er det optimale scenarie. Det er ikke tilfældet for de fleste skoler nu, hvor det er lige nu er her, det sker, og der har været meget, meget kort advisering. Og så har de arbejdet med at prioritere, hvad det er for nogle digitale værktøjer, der skal bruges. De arbejder nemlig med et kursuscenter med online-kurser, og derfor har de været inde på alle de her ting. Den allersidste lille slide, hvor jeg opsummerer, hvad det er, jeg har præsenteret jer for. Hvad går planen ud på? I kan eventuelt få hjælp fra It's Learning, det link, jeg har lagt her. Det er vigtigt at sætte sig ind i og forstå det tekniske setup og forholde sig til det. Og så er det vigtigt at lægge planer i forhold til det setup. Og så er der noget omkring forventningsafstemning, som simpelthen er altafgørende. Og hvad så med handlingen? På organisationsniveau, der er det vigtigt at definere forventninger og eventuelt køre en pilot og justere efterfølgende. På skoleniveau, forstå og definere roller, som jeg var inde på tidligere, og tilpasse en plan efter behov. Og så på underviserplan, ture og springe ud i at lave og udvikle noget undervisningsmateriale, ture og evaluere sammen med eleverne, ture og eksperimentere, bruge videoværktøjer, bruge de værktøjer, der er muligt. Og studerende og elever, de skulle gerne tilgå deres LMS dagligt og lave opgaver rettidigt og kommunikere. Ja, jeg håber ikke, jeg har talt for hurtigt, og jeg vil sige tak for jeres lydhørhed, og så vil jeg lægge op til spørgsmål og lægge ordet tilbage til Philip Sørens. Ja, jo, tak. Der er kommet lidt spørgsmål, som er mere sådan lidt nørdet karakter i forhold til datosætning af en afleveringsopgave. Ja. Som, altså når man som lærer skal lægge den her opgave ud, og der er flere elever, der deler dokumentet. Ja. Og man skal bedømme dokumentet. Ja. Der altså er det nødvendigt. Der er det nødvendigt, at man skal lige være opmærksom på at aktivere det her via en datosætning. Ja. Eller så fungerer det ikke. Er det ikke sådan, det er? Jo, det er fuldstændig korrekt. Det er helt korrekt. Der skal være en datosætning på. Og det, altså det er godt at arbejde med en deadline, fordi det giver også en advisering til eleverne, at man har sat en deadline, altså eventuelt kl. 24 om aftenen, hvis det er, eller tidligere, eller efter hvordan man har planlagt at være til rådighed og til stede. Det er man selvfølgelig ikke kl. 24, men man kan have vurderet, at eleverne har brug for at bruge den tid, der er længere end den kontortid, man har sat sig. Jeg håber, det var et svar. Ja, der er nogen, der kommenterer lidt på, at det kan være svært at sætte sådan en kontortid, og at eleverne selvfølgelig arbejder med forskellige hastigheder igennem de her forløb. Ja, afgjort. Men kontortid, det er en træftid, og jeg tænker, at de fleste af os, i hvert fald kan I også se på mig, her hvor jeg sidder, at vi sidder derhjemme. Og en kontortid er et spørgsmål om at sige til sig selv, at jeg eventuelt er træfbar fra 10 til 2, sådan så man er træfbar til at stille spørgsmål. Også når man planlægger, hvornår det er, man lægger sin konference, så lægger man den jo måske 9.30 til 10, eller på den måde sørge for at fastholde en undervisningstid, der ligner det, eleverne er vant til. Og så selvfølgelig give dem mulighed for at arbejde med opgaverne ud over det. Ja. Yes. Så spørger der nogen, der spørger noget om Zoom er tilknyttet i It's Learning, og hvordan fungerer det?
i forhold til Skype og for business for eksempel? Ja. Zoom kan tilknyttes It's Learning. Vi har en meget, meget god integration til Zoom. Det koster et ekstra beløb at få det tilknyttet og lagt ind i It's Learning. Men Zoom kan også tilgås gratis. Så skal man jo så bruge links og ud af It's Learning. Men ja, det er muligt at få Zoom til at være en del af It's Learning og få det indbættet i It's Learning. Kvaliteten af redskabet er større end Skype, hvis jeg skal forklare det. Jeg håber også, I ser nu, at billedet er ret skarpt. De muligheder, der er, er gode. Der er forskellige valgmuligheder til, hvordan man vil køre sin session. Det har jeg ikke tid til at gå ind på nu, men der er nogle forskellige muligheder, man kan vælge, om man har det, som jeg viste jer på den slide, at der er flere, der figurerer på samme tid. Jeg tror også, I så på skærmen lige da vi startede, og der havde jeg faktisk alle ansigter fremme. Det vil sige, at jeg kunne have alle ansigter fremme på min skærm, og det ville andre, der var med også. Og så ville jeg kunne følge med i, når folk taler. Skype er mindre skarpt, men altså det er jo, hvad der er muligt, hvad der er tilgængeligt. Lige nu er det jo for håndværens princip. Men selvfølgelig, hvis man er ude på at få et rigtig godt redskab, så er Zoom rigtig godt. Så er der nogen, der spørger til Microsoft Teams. Er der nogle planer der? Ja. I forhold til It's Learning, ja. Ja, det er der. It's Learning er det på roadmappen, at vi får en helt tæt integration til Teams, og vi håber, at det er klar til sommer. Det gør jo ikke situationen lige nu godt. Men ja. Og ellers, altså Teams vil jo også være oplagt til at køre konferencer i, som en del af den planlægning af ens undervisning, at man kan åbne en chat med nogen på Teams. Ja. Ja, men jeg tror, det var det, Louise, ja. I forhold til de spørgsmål, der har været her i løbet af den tid, du har præsenteret. Okay. Tusind tak for det, og I kan selvfølgelig gå ind på vores hjemmeside, og vi vil sende et link til dels noget mere materiale og den her optagelse, hvis man vil tilgå det senere. Godt. Tak for i dag. Jeg håber, tak vi har... for nu. Gode. Farvel og tak for i dag.